diverse highlights fra OB FC Midtjylland. Og hvis jeg inden sæsonen var gået i gang, har spurgt dig, hvem der var frit i det her opgør, hvad har du så sagt? At Midtjylland nok vil vinde. Godt. Jamen, lad os da se, om du får ret, Jakob. Det gør du ikke, kan jeg allerede sige nu. Det er altså Kallestrup mod Jenner i den første kamp her. Kallestrup, der kommer godt fra land, gør det til 1-0. Den kan ikke sidde med i krydset, men det gør det da helt sindssygt banket ind. Ja, det er også et spændende OB-mandskab, det her. Tre rigtig dygtige spillere, der kæmper om pladsen. Og i dag var det Kallestrup og Freddy. Kallestrup, han gør det til 2-0 her. Jenner. Flot mål. Rigtig, rigtig fint gennemspillet mål. Jenner, der jo er blevet hentet til FC Midtjylland fra AGF. Jenner, der har været en åbenbaring gennem de seneste mange sæsoner i Superligaen. Han har på ingen som helst måde fundet sin niveau endnu i FC Midtjylland. Men det skulle blive endnu værre for Midtjylland. Her er det Cruz, der heller ikke har fundet sig til rette i Midtjylland, der jo er blevet hentet fra Nordsjælland. I 50. minut, det er det sker. Freddy gør det til 1-0 i 50. Nu er vi det 58. minut. 2-0. Og det skal blive værre endnu for Cruz. Forfærdelig, forfærdelig aften. Oplevelse for FC Midtjylland. Der er i en ret stor krise. Og ja, hentet 2 point indtil videre. Har scoret 5 mål indtil videre. I 5 kampe. Og man kan også se i øjnene på Cruz, at det er kritisk, og at der ikke rigtig er nogen muligheder. Der var absolut ingen muligheder for ham. Det skulle da blive endnu værre. For Freddy får også gjort det til 4-0 og sikrer OB 3 point.